Så er Mia oppe i en karusel, og de er pisserej begge to. Er du sindssygt, jeg ved at skide i bukserne, mand. Skat! Er du bange? Det er hun også. Men. Nu er det snart, skat. Nu kan du ikke komme af i hvert fald. Nej, nu er det tid, skat. Vi går herhen. Hold kæft, mand. Hvor er det sygt, mand. Skal vi se hende i dit face? Så, skat! Kom længere herud af. Skat! Hvor er det vildt! Du er sindssygt, mand! Rasmus, hvad vil du sige til interviewet? Var det en vild tur? Ja, det var helt vildt. Er det kildt i vores maver, ikke? Jo. Ja, det er helt vildt. Det var næsten at være oppe i karusellen. Ja, jeg var oppe i karusellen. Var det fedt? Oh my god, man. Skal du prøve igen, skat? Vi skal prøve det. Prøv det. Du hører mig, skat. Det tog 4 minutter.